sidste punkt på dagsordenen er første behandling af lovforslag nummer L109. Forslag til lov om ændring af lov om spil, lov om afgifter af spil, lov om udlodning af overskud og udbytte fra lotteri, folkeoplysningsloven og lov om danske spil. Er skatteministeren, forhandlingen er åbnet. Den første, der får ordet, er fra Socialdemokratiet. Værsgo, hr. Troels Ravn. Tak for ordet. Sidste sommer indgik regeringen sammen med et bredt flertal af Folketingets partier en aftale om at arbejde videre på en sammenlægning af de to statslige spilselskaber, Danske Spil og Det Danske Klasselotteri. Formålet med det var blandt andet at opnå synergieffekter i form af besparelser på driften og øget overskud. Der blev samtidig lagt vægt på, at Klasselotteriet bør bevares med selvstændig identitet herunder brand, produkter og kunder. For at sikre, at Danske Spil vil kunne udbyde Klasselotteri samt at modtagerne af de beløb, der i dag udlodes i overskud og udbytte fra henholdsvis Danske Spil og Klasselotteriet, ikke påvirkes af sammenlægningen, er en række konsekvensændringer af den eksisterende lovgivning nødvendig. Der lægges derfor op til, at Klasselotteriet fremover bliver et datterselskab i Danske Spilkoncernen, men at Klasselotteriet altså som nævnt bevarer sin identitet og sit brand. Sammenlægningen skaber samtidig endnu bedre forudsætninger for, at Danske Spilkoncernen kan fortsætte sit arbejde for at sikre et ansvarligt og balanceret spilmarked i Danmark. Og det er vigtigt, for statens spilselskaber bærer et betydningsfuldt ansvar for at fremme et ansvarligt spilmarked i Danmark. Det er derfor forventningen, at Danske Spilkoncernen efter sammenlægningen styrker de løbende initiativer, som skal fremme ansvarligt spil, og dermed går forrest og agerer rollemodel for de øvrige spilselskaber. Forslaget forventes at indebære et varigt mere proveny for staten efter tilbageløb og adfærd på ca. 20 millioner kroner årligt. Alt i alt sikrer lovforslaget derfor, at de mange foreninger og øvrige udlodningsmodtagere får gavn af det større overskud, som sammenlægningen vil give. Og samtidig, at sammenlægningen skaber forbedrede rammer for at fremme et ansvarligt spil. Socialdemokratiet støtter derfor forslaget, og jeg skulle hilse fra henholdsvis Rune Lund, Enhedslisten, og fra SF, Carl Valentin, at de to partier også støtter forslaget. Tak for det. Der er ikke nogen kort bemærkning. Altså tak til Socialdemokratiets ordfører. Så er det Venstres ordfører. Værsgo. Ja. Værsgo, hr. Kenneth Mikkelsen. Tak for det. Tak for ordet. I Venstre, der står vi jo både bag, men også ved den politiske aftale fra sommeren 2021, og vi er også derfor positivt indstillet over for sammenlægningen af Danske Spil og Klasselotteriet, som vi behandler her i dag. Hovedformålet det er at nedbringe administrative omkostninger, men også samtidig øge investering i digitalisering af de her to selskaber. Vi ser som sagt positivt på, at der ved sammenlægningen også skabes et varigt mere proveny på cirka eller estimeret 20 millioner kroner, og at vi derfor på sigt kan øge udlodningsmidlerne til de mange gode formål, som allerede er nævnt. Vi har sådan to opmærksomhedspunkter, som vi lige vil bringe til torvs ved forhandlingerne her. Det første opmærksomhedspunkt, det er jo, at der i bemærkningerne til lovforslaget nævnes, at lovforslaget her vil øge, kan man sige, danskernes spillelyst eller øge antallet af danskere, som spiller. Derfor er det vigtigt, at der er fokus, og det er jeg glad for at høre Socialdemokratiets ordfører også adressere, at det er vigtigt, at der er et fokus på nemlig ansvarligt spil, og at der også er tiltag imod ludomani. Det skal jeg vedgå, at det fremgår også af lovforslaget her, men man kunne måske ønske sig lidt mere konkrete eksempler på, hvad det er for forebyggende tiltag, som der kan være tale om i de her to statslige selskaber, som nu ligger samtidig.
Det andet opmærksomhedspunkt, jeg vil nævne, det er den del, der vedrører risikoen for krydssubstituering imellem de to selskaber, som sammenlægges. Af høringssvarene, der kan vi også læse, og det fremgår, at der kan være risiko for overførsel af midler fra det ene selskab til det andet. Og det er vigtigt for os i Venstre, at sammenlægningen her ikke fører til krydssubstituering, og dermed kan virke konkurrenceforvridende over for andre aktører på det her marked. Men i Venstre der bakker vi op om lovforslaget. Vi ser frem til det videre arbejde med lovforslaget. Og så skulle jeg også bringe en hilsen i dag. Det er en hilsen fra Det Konservative Folkeparti, som også meddeler, at de støtter op om lovforslaget. Tak for ordet. Tak til Venstres ordfører, og den næste ordfører er så fra Det Radikale Venstre. Værsgo, fru Katrine Oldag. Tak, formand. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige velkommen til det vigtigste politikområde overhovedet, nemlig skat, som jeg i flere omgange i hvert fald har ment ret beset er det femte element, efter vi har vind, ild, jord og luft, og så har vi skat. Så velkommen til ministeren for det femte element. Det er en fornøjelse at se frem til samarbejde. Og så lægger vi selvfølgelig ud med et ganske fredeligt lille lovforslag, som jo er en del af hele det spilområde, som vi er i gang med at kigge på i samarbejde. Og jeg sætter også pris på, at både Venstre og Socialdemokratiske ordfører fremlagde en bekymring, eller i hvert fald fremførte en bekymring på ludomaniområdet. Den bekymring deler vi 100% i Radikale Venstre. Men vi har jo også fået lovning på, at der er forskellige kapitler, og der er forskellige forhandlingsrunder i hele den her spilgennemgang, som vi er i gang med, hvor ludomanien ligger til allersidst, og hvor vi samlet set skal kigge på det som samlet område, hvordan vi kvalificerer det, hvordan vi gør det fagligt stærkere, hvordan vi måske ovenikøbet kan få tilført nogle flere midler til det område og lave en stærkere indsats. Og det vil så i den sammenhæng selvfølgelig også gælde både Danske Spil og Klasselotteriet, forestiller jeg mig i hvert fald. Så vi går selvfølgelig ind for det her lovforslag, og så skal jeg ikke tage mere af de travlige politikers tid. Tak for det til Det Radikale Venstres ordfører. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Den næste ordfører fra Dansk Folkeparti. Værsgo, hr. Dennis Flydtkjær. Tak. Jeg skal gøre det kort. Der er ikke så meget nyt at bidrage med, når man kommer længere ned i listen. Det skal man jo lige vende sig til os. Det er jo en aftale, vi er med i fra den 30. juni fra sidste år af. Og som sagt, om en sammenlægning af Danske Spil og Danske Klasselotteri, det synes vi, det giver god mening. Altså det er to statslige selskaber, og oplagt, at man kan nå nogle synergieffekter ved at tage driften ved at lægge dem sammen. Og så er klar, når man gør det, så kommer der nogle konsekvenser, og det er så det, vi tager højde for i det her lovforslag. Det kan vi godt støtte fra Dansk Folkepartis side. Tak til. Værsgo, tak til hr. Dennis Flydtkjær. Og værsgo til hr. Lars Borg Mathisen fra Nye Borgerlige. Tak for det. Og selvfølgelig også her skal lyde et velkommen til skatteministeren. Vi glæder os til området. Det er det område, hvor vi måske har det aller sjovest. Til det her lille lovforslag med en fyldt sal, som er ængstelig i spænding omkring det, så kan jeg sige, at vi kan selvfølgelig godt støtte lovforslaget i Nye Borgerlige. Det er sjovt med de her lovforslag, hvor man lige... Nu er jeg jo på historie, og det her det er jo fantastisk med sådan et lotteri, som har eksisteret siden 1753 og Frederik den 5. Så det hurer jo en historiker som mig at kigge ind i det. Der bliver rejst nogle spørgsmål omkring lige ludomani og det. Og jeg forstår godt, at nogen kan have sådan en bekymring. Lige præcis omkring klasselotteriet, så er jeg ikke så bekymret omkring ludomani. For noget af det, der kendetegner ludomani, det er jo trang til, at man absolut bliver nødt til at spille og sådan noget. Og jeg kan oplyse, at den næste trækning i klasselotteriet, den sker om 19 dage. Så hvis man har den der trang til, og ludomani er nok ikke lige her, lige præcis på det her område, det står først. Det gør ikke, at ludomani ikke er alvorligt, man ikke skal tage det alvorligt på en lang række områder. Men lige når det kommer til klasselotteriet, så er jeg ikke lige så bekymret for det. Men vi kan støtte forslaget. Tak for det. Tak til Nye Borgerliges ordfører. Og så er der ikke flere ordfører til stede i salen, og derfor er det
nu skatteministeren, der får ordet. Værsgo og velkommen på talerstolen som skatteminister. Tak for det. Og det er en fornøjelse at træde jer op som første gang som skatteminister. Tak for de venlige hilsener. Jeg ved ikke, om jeg er minister for det femte element, men det må jeg så prøve at kigge lidt på. Og det er jo, det er rigtig nok, som jeg tror, en ordfører vil mærke, det er jo ikke, fordi der er sådan en fyldt sal sådan en aften her. Og det er måske heller ikke sådan en kioskbasker af et lovforslag. Ikke desto mindre, så er der meget god sund fornuft, og jeg vil sådan set gerne takke for den positive modtagelse af lovforslaget. Som I ved, så udmønter lovforslaget en aftale fra sidste sommer mellem regeringen, Venstre, Dansk Folkeparti, Socialistisk Folkeparti, Radikale Venstre, Det Konservative Folkeparti og Liberal Alliance om at arbejde videre på en sammenlægning af Danske Spil og Klasselotteriet, jo, som det også er nævnt, blandt ordførerne, for at opnå en række stordriftsfordele, som jo dels betyder besparelser, og dels jo dermed også giver større overskud fra lotteri og klasselotteri. Og det er jo godt, fordi det kommer mange gode formål til gavn. Og jeg har en fortid som formand for Dansk Ungdoms Fællesråd tilbage fra 2003-2007, og har været med til at fordele nogle af de her penge ud til det danske foreningsliv. Og jeg kan sige, at der er for det første rigtig god brug for dem, og de kommer virkelig meget, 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 meget godt arbejde ud af det, til glæde for rigtig mange mennesker i vores samfund. Lovforslaget indeholder flere ændringer af lovgivningen, der er nødvendige for, at Danske Spil efter sammenlægningen kan udbyde klasselotteri, og som samtidig skal sikre, at udlodningsmodtagerne ikke påvirkes af sammenlægningen. Med sammenlægningen vil klasselotteriet ikke længere være et enkeltstående selvstændigt selskab, da det fremover bliver et datterselskab i Danske Spilkoncernen. Og som det er der også allerede er understreget, så er det jo planen her, at klasselotteriets selvstændige identitet og ikke mindst brand bevares. Det er ikke kun en forventning om et øget overskud til gavn for udlodningsmodtagerne, som ligger bag forslaget om at sammenlægge Danske Spil og Klasselotteriet. Statens spilselskaber har en vigtig rolle i forhold til at bidrage til en balanceret og ansvarligt spilmarked i Danmark. Og det er derfor også forventningen, at Danske Spilkoncernen med sammenlægningen styrker de løbende initiativer, som skal fremme ansvarligt spil, og dermed også gå forrest og virke som en positiv rollemodel i forhold til de øvrige spilselskaber. Ansvarligt spil kræver strategisk ledelse af investeringer, hvor et samlet selskab kan skabe endnu bedre rammer, end tilfældet er i dag. Det er med andre ord forventningen, at sammenlægningen af statens to spilselskaber kan skabe stordriftsfordele med øget overskud til gavn for udlodningsmodtagerne, samtidig med, at sammenlægningen understøtter endnu bedre rammer, når det gælder ansvarligt spil. Afslutningsvis vil jeg derfor gerne takke for modtagelsen af lovforslaget, og jeg kunne se undervejs her, at der var nogle opmærksomhedspunkter, jo særligt fra Venstre, og dem ser jeg frem til, at vi også har opmærksomhed på i den fremrettede lovbehandling. Tak for det. Tak til skatteministeren. Der er ingen korte bemærkninger til ministeren. Så tak til ministeren, og da der ikke er flere, der har bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet. Jeg foreslår, at lovforslaget her det henvises til skatteudvalget, og hvis ingen gør indsigelse, så betragter jeg det som vedtaget. Det er vedtaget. Og så inden mødes afslutning vil jeg lige sige, at der i dag er kommet yderligere en anmeldelse, og det er hr. Dennis Flydtkjær, Dansk Folkeparti, og hr. René Christensen, Dansk Folkeparti, beslutningsforslag nummer 101 om nedsættelse af en skattekommission med henblik på et simplere indkomstskattesystem. Og titlen på den anmeldte sag vil fremgå af folketingstidende.dk. Og så er der ikke mere at foretage i dette møde. Folketingets næste møde det afholdes i morgen, onsdag den 23. februar kl. 13. Og jeg henviser til den dagsorden, som vil fremgå af Folketingets hjemmeside. Mødet er hævet.